Hej min skat. Så er jeg her på Naturparken Ammer. Og det er en dejlig smuk sted. Det er lige solen en lille gang. Det er hårdt at se med kamera. Men der er mange smukke farver her på, på himlen. Det vises lidt på video. Men i livet kan man mærke noget lysrød og lilla. Og rød og orange og blå og vild. Meget smukt sted. Så ja, det er et sted, at jeg tænker om sommeren, vi kan godt komme for en lille tur. Der er mange smukke ting. Derovre, hvor bygningen er, er det nogle små syre. Og her på markedet om sommeren er det mange forskelligt dyr. Og ligesom på Sydhavnstippen, hvor der er får og alpakker, som du kan godt lide. Her kan man møde forskelligt. Så ja, det er bare en lille mindelse om dig og nogle dejlige planer til fremtiden. Jeg kommer her med dig. En cykeltur. En bare en lille smuk tur på naturen. Derover, hvor bygningen ligger, er der også et område til dyr og besøg på dyr. Så måske vi kan finde noget bambier. Jeg kigger lige på solen hele gang. Måske det farve vises lidt på min ansigt nu. Det er en dejlig smuk stald. Med god følelse. Så selvfølgelig tænker jeg om dig. Jeg elsker dig, min skat. Jeg sender dig alle de gode følelser, som findes her.